starte med at byde en rigtig varm velkomst til Danmarks omlægbyder Kevin Magnussen. Hjemme i Danmark. Du har fået tid til at slå et smut herop. Hvad synes du om at være her i Aarhus i dag? Jamen, det er rigtig dejligt. Det er første gang, jeg er her i Aarhus på racerbanen. Så det er fantastisk at være her. Dejligt vejr også. Det er perfekt. Du har selv et byrace, du skal ud og køre. Vi minder lidt, hvis du er med her, synes jeg. Måske det eneste, i morgen på næste gang. Hvordan har du det egentlig med sådan en bybane? Jamen, bybaner er altid spændende, fordi altså det, der er mere spændende, det er, at målene står så tæt på. Og det gør ligesom, at det bliver lidt mere på grænsen, og det er fedt. Når du står her i EU, så er du ude i en bil, tror jeg, man kunne i hvert fald høre de her formulerer, der har brugt for min tidligere. Der har meget kritik af lyden i de formulerer, du kører i. Hvordan var det at høre de gamle svinde, de røg rundt her? Jamen altså, de gamle biler lyder fedt, men jeg synes, at alle formulerer lyder fedt på deres egen måde. Det er jo ikke noget med vejret og
Du er velkommen.